Hej og velkommen til Tifosnak, en podcast om Superligaen. Her vender vi nogle af de mest kontroversielle Superliga-emner, når vi sætter to rivaliserende fans mod hinanden. Og mine damer og herrer, i dag i studiet har jeg besøg af Randers-fan Jonas og FC Midtjylland-fan Tobias. Hej. Velkommen, dreng. Ja, vil kort præsentere jer selv. Jonas, du kan starte. Ja, jeg hedder Jonas, og jeg har været Randers-fan, siden jeg var meget lille. Faktisk altid var på stadion, så vidt jeg husker. Det var ikke så sjovt, dengang jeg var mindre. De tabte meget, kan jeg huske. Det gør de ikke mere? Nej. Så ja, min far har måske været lidt medvirkende til. Der har ikke været mange andre muligheder. Så ja. Så det er på grund af ham, du er blevet en fan? Ja, det er det. Tobias? Jamen, jeg hedder Tobias. Jeg er fra Holstebro, og derfor er det jo egentlig meget nærliggende at hæppe på hele regionens hold, FC Midtjylland. Jamen, og jeg har været fan, jeg kan ikke huske hvor længe, men jeg kan huske min første kamp. Det var ikke en god kamp, det var mod FCK i 2007. Vi tabte 4-0. Hvordan kan du huske? Jeg kan simpelthen huske den. Der var en FCK-spiller, der skulle have hat-trick. Jeg kan ikke lige helt huske, hvem det var. Men sådan det. Nogle gange der vinder man, nogle gange taber man. Det er jo gået godt de sidste par år. Endte Midtjylland med at tabe kampen? Ja, de tabte 4-0. Ja, okay. Det var også de dårlige tider dengang. Drenge, det er to klubber, der ikke er direkte rivaler. Man kan sige, at Randers de ligger også lidt længere ned i tabellen, end Midtjylland gør. Men dog er det klubber, der stadig har meget intern, og især handel her. I kigger på den nyeste, Kamara. Hvem er mest tilfreds med Kamara-handlen? Er det Midtjylland, eller er det Randers, der er mest tilfreds med den? Jeg ved, at Jonsen har nogle stærke holdninger, så skal han ikke have lov til at starte? Jamen, jeg synes jo, det er et mirakel, vi faktisk har fået penge for ham. Altså, Kamara har jo ikke spillet en kamp i... Jeg tror, dengang vi solgte ham, der var det 11 måneder siden, han har spillet en fuld kamp, hvis jeg husker rigtigt. Kamara var rigtig god, dengang han kom, og så har han bare været skadet det sidste lange stykke tid. Og laver mange dumme gule kort, og løber meget offside, er han særlig kendt for. Så jeg synes jo, det er godt, at vi faktisk har fået penge for ham. Men kan du huske, hvor købte de ham fra dengang? Kan du huske det? Der må da være en grund til, at I har købt ham. Det var det Vendsyssel, eller var det Hobro? Nej, det var Vendsyssel. Han var ikke Hobro. Men han var fint dengang. Jeg tror ikke, han kostede særlig meget. Jeg tror, vi havde brug for... Vi havde måske også lidt anderledes penge dengang. Vi havde ikke så mange penge, så vi var lidt tvunget til måske at hente en spiller for de lavere rækker måske. Ja, en spiller, der måske ikke var slået så meget igennem. Så har vi så været heldige, at han har været god i Randers de kort tid, hvor han ikke har været skadet. Så man kan jo sige, at vi har jo fået noget ud af ham, men jeg ved selvfølgelig ikke, om der ligger noget og gemmer sig, men jeg synes, det er også der er kommet bedst ud af handlen. Du siger, at han ikke har spillet i 11 måneder? Ja. Tobias, hvad skal Midtjylland bruge sådan en spiller? Hvad skal Midtjylland bruge ham til? Jo, men jeg synes egentlig, det giver god mening at hente en spiller, som Thomas Thomasberg, han kender. Vi har ligesom lige lejet Victor Lind ud. Jeg synes, han er dygtig. Jeg synes egentlig også, han er dygtigere end Kamara. Men han skal have noget spilletid. Det får han ikke i FC Midtjylland. Thomasberg, han kender ham indgående. Spillet med ham. Han var egentlig en succes i en periode i Randers, kan man sige. Det ved jeg ikke, om du er enig i. Jo. Jeg kan i hvert fald huske, at jeg synes, han har været irriterende, når Midtjylland har spillet mod ham. Så jeg synes et eller andet sted, det virker fornuftigt at få ham ind. Så jeg synes jo egentlig et eller andet sted, at Midtjylland de får en bredere trup ved at få ham ind. Så jeg synes klart, det er Midtjylland, der får den bedste ind. Får det bedste ud af den her handel. Også med den pris, han er købt for. Ja, men 1 million, sige, Jonas, han virker meget glad og tilfreds over den pris. Altså, jeg synes jo, der er... Nu har vi jo haft Kamara i mange år. Der har været lang tid, hvor Kamara vi måske skulle... Jeg vil hellere have en anden spiller, end jeg vil have Kamara. Han har ligesom haft hans chance, og jeg synes ikke, han har været bevist noget her på det sidste. Det kan godt være, at han blev en succes i Midtjylland, men jeg synes, det var en god handel for os. Vi fik penge ud af ham. Vi brugte ham ikke rigtig særlig meget. Kun lige... Han fik 5 minutter her en gang imellem. Det siger vel også et eller andet sted om, hvad det er for to klubber, vi har med at gøre. Altså 1 million til Randers er kæmpe penge. 1 million i Midtjylland, det er småpenge. Det er det i hvert fald nu. Det har det ikke altid været. Der har været dårligere sider. Så det er måske lidt en unfair diskussion. Jeg tror et eller andet sted, at begge klubber har vundet. Jeg ser klart Midtjylland som den største vinder. Jeg tror også, forskellen på Midtjylland og Randers, det er, at Midtjylland har råd til at have en spiller som Kamara gående, som måske ikke rigtig spiller særlig meget, men skal alligevel have en løn,
mens at Randers, de måske, altså de mister jo penge på ham. Men kunne man ikke diskutere, om der var lidt i ham, hvis Midtjylland ender med at købe ham? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er Thomas Berg. Kunne han ikke være en breddespiller i Randers, hvis det var? Nu er han Thomas Bergs darling, og Thomas Berg fik meget kritik, dengang han var i Randers, også for nogle gange lidt at bruge ham. Men det er vel også det, Midtjylland et eller andet sted mangler, fordi vi har en show, der spiller fint, ikke så godt her i weekenden, men mod Brøndby, men han er jo den her store spiller, men han er jo ikke den helt store spiller, som vi traditionelt har været glade for, i Soy Kabar, i Junior Bromado, hvad vi mere har haft, Ronny Schwartz, altså de her lidt bredere spillere, som egentlig bare har været garante for at kunne pande dem ind. Det har vi ikke lige nu. Og jeg tror, at et eller andet sted, at få sådan en spiller ind, kan give nogle nye dimensioner i Thomas Bergs spil. Især den her 4-4-2, han praktiserer med nogle meget offensive backs, som ikke altid har ramt, hvad de skulle på indlæg. Men går han direkte ind i truppen? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, han er dygtig nok lige nu. Og det synes jeg også, vi så indikationer på her i weekenden, da de mødte Brøndby Midtjylland, at man ligesom vælger at sætte en 17-årig Gorgose ned på højre bak, som egentlig er angriber, og laver nogle mærkelige, hvad kan man sige, indskiftninger, der gør, at der ikke er plads til Kamara i sidste ende. Synes jeg indikerer lidt. Hvad siger du? Kamara, ja. Sådan det. Det gør jo et eller andet sted, at lige nu i hierarkiet, der er han ikke klar til at spille. Men det er vel sådan en spiller, man køber til sådan en kamp, hvor man er bagud. Jamen det skulle man jo mene. Vi skal have noget offensiv kraft. Det skulle man jo mene, men jeg synes, det må jo bare indikere, at han ikke er klar. Og så må vi jo se i løbet af efteråret. Altså for mig at se, hvis han scorer 1, 2 eller 3 mål, så har han været en fin succes. Altså fra indskiftningspladsen. Han skal ind og skabe noget kaos. Han skal ind og ødelægge kampen de sidste 10 minutter, og kunne hjælpe med at forsvare den hjem. Det har vi ikke været dygtige til i den første kamp. Nu må vi se, om det ikke kommer her i weekenden mod AGF. Inden vi springer videre til det næste emne, så vil jeg lige kort høre jer. Jonas, tror du Kamara, han bliver en succes i FC Midtjylland? Det tror jeg ikke. Det kan godt være, at han bliver det, men det tror jeg ikke. Jeg tror, hvis Kamara han havde blevet en succes i Superligaen, vi har brugt ham på præcis samme måde, som Midtjylland har tænkt sig at bruge ham, også under Thomas Berg. Jeg er lidt bange for, at han bliver skadet igen og sidder ude, og så er det lidt det. Altså, nu ser man også, at han spiller heller ikke på landsholdet mere i Sierra Leone, som han gjorde i en lang periode. Det er jo et stærkt landshold, så det kan der ikke altid plads. Nej. Så det tror jeg ikke. Hvis de bruger ham, de skal selvfølgelig bruge, det forudsætter også, at de bruger ham. Det har de ikke gjort endnu. Jamen, det kommer jo lidt an på, hvordan man ser en succes. For mig at se, Kamara, yes, han er en succes, hvis han går ind og bidrager til et mesterskab. Altså hvis han går ind og skaber det kaos og scorer de få mål, han nu får chancen for at gøre. Hvis han går ind og gør det, så synes jeg, han er en succes. Midtjylland brugt 150 millioner i sommer på transfers. Altså det er jo de spillere, der reelt skal bære truppen frem mod det her mesterskab. Kamara, han skal egentlig bare hjælpe med at få lukket. Han skal være indskifteren, der kommer ind og ja, det skal han nemlig. Og det synes jeg egentlig nogle gange Midtjylland har manglet, den her afslutter til sidst, når det hele ikke har fungeret. Det håber jeg lidt, han kan gå ind og hjælpe på. Ja, det er også det, han er allerbedst til. Altså, han er jo ikke en spiller, man spiller fra start. Det har vi gjort nogle gange, men det er ikke der, han er... Det er ikke der, han er god. Nej, han er god. De sidste 5 minutter, så kan han lave mål. Jeg tror sidst, han gjorde det, der spillede vi mod Brøndby, måske. Det kan godt være, det var ham. Er han en spiller, der har lavet mange mål i Randers? Jeg tror, han har lavet okay. Det ved du nok. Har du noget statistik på det? Det kunne vi nok have fundet. Det har vi ikke lige nu. Nej. Det der kan have lavet mange vigtige mål i Randers. Men jeg synes, der er en spiller som Marvin Ego, som også er høj og stor ind i feltet, og skal hætte den ind, har lavet flere mål, og været bedre for Randers, end Kamara han har. Skal vi prøve at se, om vi kan finde noget data på ham? Ellers så kan vi... Han scorede 21 mål, hører jeg. 21 mål. 21 mål, ja. Kan vi høre bagved? Det er jo fint. Hvor lang tid har han været i klubben? Siden 1920. Ja, det er jo fint. Siden 1920, altså 2019. 1920-sæsonen, okay. Det er vel fint. Altså, det kan man vel argumentere for. Det er fint. Ja, det er fint, men han har jo været så meget skadet også. Og det er jo problemet med Kamara, det er jo, han er nok bare i dårlig form, og han skal nok bare i god form igen. Og det tager tid, men det har Randers bare ikke rigtig penge til
Eller det kan bare ikke ske, som det er. De har heller ikke tålmodighed til. Nej, det er vi ikke tålmodighed til. Vi skal bruge en angriber, der kan lave mål nu. Altså, derfor nu har vi lige hentet Hobros topscorer. Muammar Bracnik. Altså, det er jo sådan nogle spillere, som vi skal bruge, som er i gang og er varme og kan lave mål. Men det siger vel også lidt om hvor de to klubber er, Randers og Midtjylland, når Randers går hen og køber en fra Hobro, og Midtjylland bruger 150 i sommer. Jeg kan sige, når vi køber en til tider proven målscorer i Randers, og egentlig bare køber ham til bænken, så synes jeg, det indikerer meget klart, hvor man ligesom har de to klubber lige nu. Det er klart, at Randers, de skal have en målscorer. De ligger og bokser med nogle udfordringer nede i bunden. Nu må vi jo se. Altså, jeg synes jo, Vejle ser dygtig ud dernede. I hvert fald kan blive dygtige på deres kontraspil. Fik lige et vigtigt point her mod AGF i mandags. Så det er klart, at Randers, de skal ud og jagte nogle point, for at det ikke skal blive farligt for dem. De skal have en mand, der fungerer Ja, nu. det synes jeg. Nu talte vi lidt om det før, at vi synes, at Kamara han måske kunne fungere i det her FC Midtjylland-hold, fordi at Thomasberg er træner. Men drenge, hvor synes I så Thomasberg han er bedst? Var det i Randers, eller bliver han mere en succes i FC Midtjylland? Og må jeg starte på den her? Du kører, Tobias. Det er fint for mig. Ja, det er fint. Ja, men det er klart, synes jeg, at han er en Midtjylland-træner. Han er efter det her Capellas, Bo Henriksen cirkus, der har været, altså dygtig, i hvert fald Bo Henriksen, synes jeg egentlig er en dygtig træner. Der har været sådan lidt noget nedrykningsbold i virkeligheden, så det er sgu fedt at få en træner ind, der har en klar Superliga-filosofi, og har allerede på rekordtid vist, at han med egen indkøb ligesom kunne få et hold til at fungere. Jeg synes, han er vanvittigt dygtig. Og det er klart, at han var også dygtig i Randers. Der er en grund til, at man henter ham til Midtjylland. Randers ud i Europa på et budget, som jeg ikke kender til, men lad mig fortælle, ikke er så stort. Giver også 5 millioner kroner for ham. Så. Ja, det er det. Ja. Og jeg synes, de 5 millioner, det er måske de vigtigste 5 millioner, vi har brugt der. Så jeg synes klart, at... Siger det lidt som Thomasberg som træner, at Midtjylland sidste sæson ligger i nedrykningsspil, og nu inden vinterpausen går til pause helt som sikkert. etter. Helt sikkert. Altså, at man går nok lige rønnet for den første plads igen, men at man på så kort tid med så en ny trup ligesom går ind og leverer de resultater, man gør så hurtigt. Er jo sindssygt. Altså, det burde ikke kunne lade sig gøre. Altså, der er blevet ramt plet på nogle spillerindkøb. Thomasberg har været inde over. Svend Graversen, Steinlein og så videre. Har han så meget med de spillerindkøb at gøre? Det kan jo diskuteres. Ja, men han får jo præsenteret nogle valg, som han skal tage stilling til. Altså, det er klart, at hvis Svend og de andre, de har set nogle spillere i det Smartload-system, som de mener skal til klubben. Ja, fordi det er vel de højere magter i Midtjylland, der jo, men jeg tror vel altid, at træneren har et vigtigt ord, skulle have sagt. Ja. Yes. Jonas, savner Randers ham? Det ved jeg ikke. Nu kigger man på tabellen, kunne det godt ligne, at de savner ham. Altså, Thomas Berg er jo meget anderledes træner end Rasmus Bertelsen, vi har nu. Fordi Bertelsen spiller et helt andet system af fodbold. Altså, Thomas Berg er rigtig god. Det gjorde han også i Randers, det han gør i Midtjylland nu. De missede top 6. De var en rimelig dårlig forfatning, inden han kom til. Det samme var Thomas Berg, dengang han kom til Randers. Vi havde lige haft Ricardo Moniz og ham islændingen, og det var jo helt forfærdeligt. Det var lidt et kaos. Ja, det var fuldstændig kaos, og han havde egentlig været assistenttræner under Colin Todd, og har måske også haft lidt derfra, som egentlig også var en god træner i Randers, så vi ville ligesom gerne have noget mere af det. Og han har været den bedste træner, vi har haft. Der er nogen, der nok vil sige Colin Todd, fordi at Colin Todd, han er lidt nice. Synes mange Randers fans. Men Thomas Berg har jo helt klart været vores bedste træner. Vi har også overpræsteret totalt under Thomas Berg. Han har haft nogle gode indkøb, blandt andet Marvin Ego, Kamara, fra nogle lavere ligaer, som så har vist sig at være rigtig gode. Man kan vel heller ikke undervurdere ham nu. Nej. Med det, han har gjort i Randers, og de spillere, han har haft, og det, han nu gør i Midtjylland, og kan ligge nummer 1, nu ligger han så nummer 3, men stadig, man kan vel ikke undervurdere en træner som ham. Jeg tror, det er vigtigt at have en træner, som har bevist sit værd på et lidt, al respekt til Randers, lidt lavere niveau, altså kunne vise, at man kunne
ligesom tage nogle spillere, som kommer fra første division, og kommer fra lidt nogle lave ligaer, og trække dem op. Nu kommer du til Midtland, hvor der er lidt nogle større egoer. Du også skal kunne, altså på en eller anden måde, overbevise om dit projekt. Hvis du kommer som Albert Capellas, jeg ved ikke, hvad der gik galt, men altså, det er da ikke utænkeligt, at han har mistet omklædningsrummet på nogle taktiske valg. Altså, det er klart, Thomas Berg er en dygtig træner. Han er midtjyde. Han er fra Holstebro til mig. Er han det? Vil en Randers-fan sige det? Er han en Midtjylland-gut? Eller er han mere Randers? Ja, jeg tror, han er fra Haderslev. Ja. Han lyder ret Randers, når han snakker også. Rigtig jyde. Det er jyden. Det er jyden. Ej, han er en fantastisk træner. Altså, Thomas Berg, det synes jeg. Vi har også meget respekt for ham. Vi havde også en tifo til ham og Bertelsen. Og mange af de problemer, vi har haft, har også været fordi, at vi ligesom skulle skifte over for Thomas Berg. Og det har været Bertelsen, der har haft nogle nye idéer. Og det har vi haft. Det har jo taget noget tid. Men altså, jeg tror, de bliver rigtig glade for ham. Han har været rigtig god i Randers. Der var faktisk, altså, jeg kan da huske, der var meget kritik af ham for nogle år siden. Indtil sådan, ligesom, nu har han været top 6 3 gange med Randers. Så nu kan folk ikke, altså, så begyndte folk at være lidt mere sådan, okay, så kommer han til Midtjylland, og så endelig, jeg synes tit, folk godt kunne tale ham lidt ned, Thomas Berg. Især i starten af sidste sæson, dengang vi lige nummer 1 i en kort periode, der synes jeg også, folk, der snakker man om Thomas Berg, bedste træner i Superligaen. Det var for, nej, han var bare... Men han er jo lidt sådan en træner, man undervurderer lidt. Ja. Altså, hvis man kigger på en klub som FCK og Jakob Næstrup, så er det jo vel en træner, man måske, jeg vil ikke sige overvurderer, men en træner, man den danske medie i hvert fald godt kan lide. Du lægger ikke mærke til ham. Han er jo ikke så karismatisk. Altså, han er, som vi siger, meget jysk. Han er stille og rolig. Stille og rolig. Du ser ham ikke ligesom Guldglen, altså farver rundt. Har guldjakkesættet på og det hele. Nej, det ser du ham ikke. Det tror jeg simpelthen ikke på. Nu kan jeg også huske ham fra, når man har siddet... Han er oppe at tale inden til sponsor, der kan man jo høre, når han står og snakker. Det har altid været meget sådan... Han er meget virkelighedsnær også. Han er meget sådan... Han er meget jysk, kan han er meget jysk. Det bliver ikke mere jysk, faktisk. Nej, det gør det ikke. Jeg kan huske, vi havde John Faxe. Det var noget helt andet. Så for at have Thomas Berg, det er 2 forskellige verdener. Nå, drenge. Lige for at afslutte det her segment, så vil jeg lige spørge jer. Er Thomas Berg, er det manden til at gøre Midtjylland til mestre? Vinder de guld i år? Ja, det synes jeg. Det tror jeg. Det har jeg troet hele tiden. Et setback, det er... Også selvom Brøndby-kampen? Ja, det er klart, det så ikke godt ud, men altså en lang vinterpause, alt det, der skete i efteråret, hvor man starter ringe, spiller sig op på førstepladsen, er klart det bedste hold i Superligaen. Jeg er faktisk ikke i tvivl. Du er ikke i tvivl? Nej. Jonas? Jeg ved ikke, om de vinder guld i år. Jeg synes, FCK og også Brøndby nu er for stærk til at give den direkte til Midtjylland. Jeg tror, at Midtjylland har en chance for det, men jeg tror, at FCK har en lige stor chance, hvis ikke større chance. Jeg vil sige, Brøndby og FC Midtjylland har nok sådan, kan nok godt ligge lidt, men jeg tror stadig, at FCK... Du tror stadig, at FCK er der? Ja, det tror jeg. Jeg synes simpelthen, at deres bredde i truppen, det er bare noget andet, end det Midtjylland, de har. Nej, det er jeg ikke enig i. Jeg synes egentlig, at når du kigger på trupperne, hvis du tager FCK, Midtland og Brøndby, jeg synes klart, at Brøndby har den smalleste trup, og så synes jeg egentlig, at FCK og Midtland, det er meget lige hinanden på bænken efterhånden. Jeg synes ikke, at kvaliteten på bænken er meget anderledes. Så det er klart, det er spændende med det her top 6-spil, fordi at vi får ligesom lov til at møde hinanden på kryds og tværs så mange gange, og det kan ændre sig. Altså, det kan ændre sig i princippet 10 gange i løbet af de 10 kampe, der er. Hvem der ligger på førstepladsen, det bliver meget spændende. Det kan godt være, at jeg giver udtryk for det. Det er mere sikkert, end det er. Jeg har bare kæmpe tiltro til det her projekt. Jeg synes, det ser spændende ud. Jeg synes, det ser holdbart ud. Jeg tror vi vinder. Hvis vi skulle vinde, så kunne jeg godt se. Jeg gad godt se Thomas Berg vinde Superliga. Jeg synes, han har fortjent det. Så jeg vil gerne se at vinde. Og jeg tror også, at du spurgte først om Thomas Berg er en rigtig mand. Det tror jeg. Du vil hellere se Thomas Berg vinde i Midtjylland end FCK eller Brøndby vinde? Ja, helt klart. Jeg er glad for. Det næste spørgsmål er så, ender Randers i første division? Rører de ned? Det ser ikke godt ud lige nu. De vandt. Ja, men Jonas ved jo godt, hvad jeg tror. Jeg har ytret det nogle gange. Har en holdning, ja. Jeg tror, Randers rykker ned. Jeg synes ikke, de ser særlig gode ud, hvor jeg indrømmer. Jeg synes, at det projekt, der er i gang i OB og Vejle og Viborg,
alle tre ser stærkere ud end det, der sker i Randers lige nu. Jeg synes ikke, du nævnte Hvidovre. Er de bare nede? Hvidovre er nede. De er slut. Ja. Men det er klart, det bliver også tæt dernede. De kan også ændre sig mange gange. De har jo hinanden på kryds-tværs. Jeg synes bare ikke, de ser stærke ud, Randers. Men Tobias, hvor mange Randers-kampe har du set? Ja, Du har sagt til mig før, at du ikke har set så mange Randers-kampe. Nej, men når jeg har set, så synes jeg ikke, det ser særlig holdbart ud. Nej, men er det ikke svært at dømme så? Nej, men det er et hold, der ikke er i balance. Du har, der bliver scoret så mange mål mod Randers. Jeg synes ikke, de scorer særlig mange mål. Jeg synes bare... Nej, men nu er der også forskel på første, så vi havde en rigtig dårlig start på sæsonen. Det er jo ikke, fordi vi har spillet helt forfærdeligt her efter. Nej, men nu har man også en billig kamp her i kan man sige, første spilrunde i foråret, hvor man møder Hvidovre og vinder. Og det så heller ikke prænge noget. Nu indrømmede gerne, jeg så ikke kampen, jeg så highlights. Randers, de havde, 5 gode minutter, og så... Nej, mere end 5 gode minutter. Vi havde der 2 chancer i første halvleg, og så havde vi de der 9 minutter i anden halvleg, hvor vi scorede de 3 mål. Og så var der også, det var også tæt på til sidst. Men det ved jeg ikke, meget kan ske. Jeg synes, det er svært at sige. Jeg synes, hvis du ikke har set vores kamp, så er det måske også det der, så kan du lige så godt sige, det er Vejle. Har du set alle Vejles kamp? Men er det godt nok at spille sådan mod Hvidovre stadig? Hvor man har nogle sekvenser, hvor man... Jeg synes ikke, første halvleg er god nok. De får et straffespark, som er lidt dumt og uheldigt af UD på samme tid. Og det kommer måske lidt ned. Og så kommer de så ud til anden halvleg og fuldstændig... Der kan du se, efter 3. mål, vi scorer, der gider Hvidovre ikke mere. Så der synes jeg egentlig, at anden halvleg er godkendt. Problemet i Randers, det er bare, det er der også mange, der har sagt, at vi oftest kun har en god halvleg. Så jeg ved ikke, hvad Bertelsen han siger til dem i pausen. Er det altid anden halvleg, der er den gode? Nej, jo, for det meste, men der er også sket, at det har været omvendt. Jeg ved ikke, hvad han siger til dem i pausen. Det må han godt starte med at sige før kampene. Jeg synes egentlig, det var okay, det man så i anden halvleg. De fik også scoret og vandt, fik de 3 point. Men det er også nogle flot mål, de scorede. Men det, jeg synes selv, du nævner det. Angriberpositionen er så vigtig. I Vejle, der har de, hvad hedder ham angriberen, de har. Han ser simpelthen så farlig ud. Hver gang de kommer frem. I Viborg, der har de Mensa, der lige pludselig begynder at score mål. Ja, wow, det er jo, det er jo et mirakel. Så har man jo Day i Randers. Jeg ved ikke helt, hvor imponeret jeg er over Day i Randers. Nej, men vi har jo hentet Fusini, som har scoret mange mål nu. Hvor har I hentet ham hen? I Sturm Græs, det er så på lån. Ja. Og han har jo set rigtig lån ud. Han scorede han scorede 2 mål i hans første træningskamp og scorede efterfølgende, og så lavede han så et mål og et assist her mod Hvidovre. Så ham synes jeg egentlig har været god. Han spillede også en god kamp. Han er jo sådan lidt set som... vi har hentet offensivt ind. Det er ikke det. Det er ikke sådan, også rigtig godt lide Koulibaly. Han er også rigtig god. Jeg siger heller ikke, at de nødvendigvis rykker. Jeg tror, de rykker ned. Men det er selvfølgelig også et hot take, fordi de fleste har jo Vejle som rykker. Og det er måske også lidt sjovt at have noget andet. Og jeg trækker ikke i land. Jeg tror stadig ikke, Randers de rykker ned. Jonas, han er ikke enig. Nej. Hvor tror du, I ender, hvis du skal være realistisk? Jeg håber da ikke, det bliver 10. pladsen. 9 eller 8 måske. 9 eller 8? 8, den får UB. Gør de altid. Ja. 7? Nej, jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, ikke 11 eller 12, men måske 10. Jeg tror, det afhænger meget af, om de begynder, altså, hvordan de spiller. Jeg har ikke set nok kamp med det nye hold, som han ligesom har fået sat sammen, Bertelsen nu, med alle de nye spillere, vi har hentet, så jeg ligesom kan sige, jeg tror, vi ender her. Jeg kan ikke lade være med at tænke nu, at jeg synes, det lyder meget mærkeligt, at Randers, de henter spillere for forskellige hylder. Hvis du siger, at de henter ind fra Sturm Graz, og de henter ind fra Superligaen, det er meget forskellige hylder. Hvorfor gør de det lige pludselig? Er det en, I har brug for? Er det en Kamara replacement, jeg har hentet? Hvem? Ham, jeg har hentet i Sturm Graz. Nej, det er nok mere Philip Bundgaard. Han er jo egentlig ikke kantspiller også. For at få ham. Han er rigtig hurtig også. Det var også ham, der stod for meget af det offensive sammen med Koulibaly. Det er ligesom for at give en marker til Koulibaly, som det ligesom var Philip Bundgaard før, som han kan spille sammen med. Det synes jeg egentlig, det er en fin erstatning. Så har vi hentet Tamar Beni i B93, som også som sådan lidt... Jeg ved ikke, det er nogle meget mærkelige steder, han spiller. Sturm Graz, B93, Hobro, der er meget... Ja, men hvor hentede vi Kamara hen? Her var der et fint succes. Ja, men det er også det. Man skal jo hente dem fra de hylder, der nogle gange er... Men sådan fungerer det. Hvis du ikke er Midtjylland, eller FCK, eller
Brøndby, så kan du jo ikke råd til at hente rivalklubbernes spillere. Sådan er det bare. Så skal du gå til udlandet. Det gør Vejle også, og det gør Viborg også, og det gør AGF også til dels. Altså, sådan er det jo bare. Det er bare sådan, man gør. Det har du en pointe i. Så jeg ved ikke, hvor du ville hen med spørgsmålet. Du har en pointe i det. Jeg synes bare, det lyder lidt... Det ved jeg ikke. Det er nok bare mig også. Men det har altid været vores strategi. Vito Maestrati, kæmpe succes i Randers. Virkelig, virkelig, virkelig god spiller. Ham hentede vi også i, jeg kan ikke huske, hvor det var, Hobro. Rigtig mange Hobro-spillere, som vi har hentet, som har været stor succes. Bjørn Goblin også, blandt andet. Nå, dreng. Jonas, du tror, de bliver op. Ja. Tobias, tror de rører ned. Vi skal videre til næste segment, inden det her, det tager en crazy drejning. Jeg har bedt jer om at lave det combined 11 af Midtjylland All-Star og Randers All-Star. Bedste spillere for hver hold, I nogensinde har haft. Hvis vi kigger på det, vi starter på målmandspositionen. Så skal vi vel blive enige om, hvem vi vil have på det her samlede hold. I skal blive enige om, hvem I vil have. Jeg nævner en Midtjylland-spiller, jeg nævner en Randers-spiller, en Midtjylland-spiller Tobias har valgt, og en Randers-spiller Jonas har valgt. Og så er jeres job, så I skal blive enige om, og vi skal lave et samlet 11. Kigger vi som en start på keeperpositionen. Randers, Jonas, du har valgt Kalle. Kalle Jonsson. Jeps. Og Tobias, du har valgt Jesper Hansen fra FC Midtjylland. Ja, det synes jeg jo... Altså, det tror jeg bliver et gennemgående tema, at jeg skal nok prøve at være sød. Men der bliver ikke plads til mange andre spillere på et kombineret hold. Jeg synes klart, at Jesper Hansen er en af Superligans bedste keeper nogensinde. Ja, det er rigtigt. Men var han bedst i Midtjylland? Jeg var bedst i Midtjylland, det synes jeg klart. Jeg synes, Kalle Jonsson er en god keeper, og det var Kalle, du har valgt, ikke? Ja, og jeg synes også, han er han er deroppe af, men jeg synes bare, Jesper Hansen er bedre, og han var så vigtig i både pokaltriumfen i Parken, i mesterskabssæsonerne. Også med, at Midtjylland kvalificerede sig til Champions League. Ja. Og var dygtig i Champions League. Vi kunne have fået nogle store snitter, hvis det ikke var for ham. Jeg husker en Ajax-kamp, hvor han stod rigtig godt. Liverpool-kamp. Jeg er ikke så meget i tvivl. Jonas? Altså, nu var Kalle Jonsson ikke i Randers så lang tid, men han er bedste målmand, vi har haft, det tror jeg. Karlgren har også været rigtig god, han var rigtig god sidste år, men jeg tror, Kalle Jonsson jeg tror, han var den bedste målmand, men jeg tror også, jeg må give den til Jesper Hansen. Vi tager danskeren. Ja, jeg kan også godt lide Jesper Hansen. Skal nok love at være sød. Selvom han er i AGF. Vi sætter ham på holdet. Så vil vi gå videre, og formationen er som sagt, formationen er en 4-4-2. Lidt utraditionelt Midtjylland, men vi må prøve at arbejde med det. Vi må prøve at arbejde med det. Vi har en højre bak, der hedder Bak Christian Bak fra FC Midtjylland, og vi har i Randers, der har vi Johnny Thomsen. Vil du have lov til at starte på den? Der er kun én Johnny Thomsen. Ja, der er også kun 1,32, kan man sige. Det er vores reference til Christian Bak. Altså, he was so good, they named him twice. Altså, det er jo, Captain Fantastic i Midtland. Altså, sammen med Svirchenko, kulturbærer, store legender. Store legender i Midtjylland. Ja, og altså, bare en del af organisationen nu. Rigtig vigtig figur. Var en rigtig figur i den første mesterskabssæson. Jeg går med Bak her. Det gør jeg. Og jeg synes jo egentlig også, Midtjylland har haft nogen dygtige højrebacks. Rasmus Nielsen kunne jeg lige nævne i flæng. Jeg synes også, han er rigtig dygtig. Og jeg synes også, det er et niveau over Johnny Thomsen. Men det her, det er legenden på højrebacken. Det er legenden på højreback. Det vil være blasfemi at ikke at tage ham. Jonas. Johnny. Jamen, hvad skal jeg sige om Johnny? Han var ved at blive sindssyg. Han var lige ved at blive sindssyg. Legendarisk Randers-spiller. Jeg tror måske også, det er sådan lidt... Er han Randers... Nej, undskyld. Jo, Randers svar på Bak. Er han kulturbærende i Randers? Ja, han spillede i mange år, og han var rigtig vigtig også for holdet. Han var ligesom en konstant, kan man sige. Lavede nogle gode indlæg. Scorede også et godt mål en gang imellem. Så han bare stor, farlig. Folk var lidt bange på ham nogle gange. Og han var skaldet. Og jeg tror, vi kommer til farlig senere. Han løb bare. Han fightede. Rigtig Randers-spiller. Men vil du vælge ham over den som... over Christian Bak? Ja, jeg kan ikke huske Christian Bak sådan rigtigt. Jeg har fulgt ikke med i Midtjyllands kamp. Så det...
Det ved jeg ikke. Men det er jeres job at blive enige, dreng. Altså, Der er en af jer, der skal give. Altså, jeg har ikke lyst til at give mig, men der kommer simpelthen nogle positioner, hvor jeg bliver markant stedig. Der giver du ikke op. Hvor jeg ikke giver op. Okay. Så hvis du vil have den her, så får du den, men jeg er ikke enig. Vi tager Johnny Thomsen. Vi tager Johnny. Ja. Det gør vi. For the memes. Så har vi sat vores højre bak. Går vi videre til vores centerback. Skal vi nævne en af gangen, eller vil I have begge på samme tid? Jeg synes bare, du tager en af gangen. Vi tager en af gangen. Ja. Vi starter for FC Midtjylland. Der har vi Erik Svirchenko. Og for Randers har vi Mads Finger. Hvem? Det er Jonas, du skal spørge om. Jonas, vil du starte? Ja. Jamen, jeg vil faktisk Tobias ret. Svirchenko, han er... Ja, den er svær at argumentere. Der er faktisk ikke meget konkurrence der. Den er svær at argumentere imod. En af de bedste. Jeg var dygtig med Finger. Ja, det var han også. Det var også mere for sjov. Der er ikke noget at gøre. Svirchenko, han har landskamp også. Altså, scoret fantastisk mod Frankrig. Var ikke i Randers længe nok, tror jeg, til man kan tage ham. Nej. Lad os bare komme videre. Ja, det er bare en ren Svirchenko. Det er det bedste centerback, vi har haft, synes jeg. Men det er også svært at sætte ham mod Svirchenko. Ja. Kigger vi på den anden centerback, den der skal spille på venstre side, har vi i FC Midtjylland Scholz, og i Randers har vi Ralf P. Skal jeg starte? Jonas, du kører. Ralf P. Han vandt jo pokalfinalen, hvilket også er grunden til, at jeg har sat ham på. Han var general i forsvaret, og han var bare fantastisk. Så fik han rigtig mange gule kort også. Han var lidt hård en gang imellem, lidt for hård. Men bare sådan en legende fra det gamle Randershold med Stig Tøfting og Søren Pedersen og Ralf Pedersen selvfølgelig. Men reelt så er det jo ikke tæt heller her. Altså, Alexander Scholz i den periode, han var i Midtjylland. Han er, altså i forhold til den tid, han var i Midtjylland, og det var et par sæsoner, måske den bedste forsvarsspiller, vi nogensinde har haft. Han var så dygtig. Drev i bolden. Det var voldsomt sagt. Ja, han er den bedste, ja. Ja, det synes jeg. Uden tvivl. Altså, han sendte os i Champions League. Nu snakker pokalfinale. Han afgjorde en pokalfinale for Midtjylland i straffe. Altså, fantastisk forsvarsspiller. Jeg vil til hver en tid have Scholz over Svirchenko, men hvis du ser med, Erik, så det mener jeg selvfølgelig ikke. Men altså, Alexander Scholz, han er han er dygtig. Det synes jeg ikke er tæt. Det må der er en, der må give på den her. Vi tager Scholz. Tager vi Scholz? Ja. Vi tager Scholz. Så nu Ralf P. han bliver ikke glad. Det er sgu ved at blive et ulvehold, dreng. Går vi videre, kigger vi på vores centerbacks. Har Jonas valgt fra Randers, Erik Maxen og Tobias. Centerbacks? Nej, venstreback. Nå, venstrebacks. Jeps, Erik Maxen. Og Tobias Magdal Hente. Tobias, du ligger ud den her gang. Skal jeg lægge ud? Jeg synes faktisk, det var den sværeste position for Midtjylland at vælge. Man kan sige, der har været nogle profiler på den. Ja, der har virkelig været nogle profiler. Altså, hvis man kigger lidt tilbage, Filip Novak, vi havde på et tidspunkt, vanvittigt dygtig venstreback. Man kan sige, at der er en podcast, jeg lytter til, Sortsnak, de har sat ham ned som deres all-time favorit venstreback, og han var altså voldsomt dygtig. Så har vi lige nu en Paulinho, som jeg også synes skal have et honorable mention, altså rigtig, rigtig dygtig. Jeg synes, han har lidt nogle store udfald en gang imellem. Der er nogle gange, hvor man tænker, nej, du får en rødt kort. Hvor han lige mister hovedet. Ja, det synes jeg. Skrækkelig hår, han også har fået. Og så har vi jo, altså, det er måske i virkeligheden mere kultvalget, kultfiguren Magdal Hente. Altså, han var jo i mesterskabssæsonen, hvor han var med, den forsvarsspiller i Europa, der scorede flest mål. Han scorede så mange mål, og det er måske lidt mere det frække valg. Hvis jeg skulle have valgt et solidt valg, så tror jeg også, at jeg havde gået med Filip Novak. Jeg synes bare, han var så dygtig. Jeg synes ikke, han får nok, får nok ros for den periode, han var i Midtjylland, Magdal Hente. Så ham går jeg med. Jonas? Erik Maxen vandt også pokalen for Randers, var vigtig. Var ligesom med fra, da det gik rigtig dårligt. Vi havde en rigtig dårlig periode. Har spillet mange vigtige kampe for Randers. Var også rigtig, rigtig, rigtig god til at slå hjørnespark. Og scorede pokalfinalen på et hjørnespark, direkte hjørnespark. Måske lidt en fejl af sønderjysk målmand. Men, det er jo ikke Erik Maxens skyld. Jo. Det er ikke Erik Maxens skyld. Det var han fantastisk til. Rigtig, rigtig, rigtig god spiller i den tid, han var i Randers. Og rigtig vigtig for holdet. Og skabte ligesom noget struktur. Jeg tror også, han var kaptajn, faktisk, dengang. Så, ja. Jeg synes du, han er bedre end de tre, jeg... Det er han nok ikke, men han er min største, altså den største, synes jeg, Randers har haft. Ja,
Jeg synes også, at Erik Marksen er dygtig. Jeg synes stadigvæk, at det var mærkeligt, at han tog til Nordsjælland. Ja, det gav ikke nogen mening. Det må jeg indrømme. Jeg synes virkelig, at han er en dygtig spiller. Ja, det er klart, at jeg går med Magdal Hente, men hvis Jonas han sweet-talker mig rigtigt, så kan det... Altså. Nu kommer der nogle flere positioner, hvor Midtjylland, hvor vi ikke rigtig har noget at er det en af de positioner, hvor du er villig til at give dig? Ikke nødvendigvis, men hvis Jonas også skal lidt have skulle have sagt, så synes jeg godt, vi kan sætte Marksen ind. Skal vi tage Marksen? Skal vi tage Marksen? Ja. Også meget sympatisk fyr. Vi kan godt lide ham. Ja, vi kan godt lide Marksen. Dejlig mand. Flot hår. Ja, helt vildt. Kigger vi på midtbanen, har I skrevet det lidt forskelligt op. Jonas han har skrevet noget med noget defensiv midt og noget kant og lidt forskelligt. Og men vi kan vel høre. Kigger vi på den defensive midt, Jonas har taget Lasse Bjerg. Berg. Jonsen. Jeps. Og du har taget Frank Onyeka. Ja, altså, igen. Jeg synes, der er niveauer til det. Jeg synes, Lasse Berg Jonsen er rigtig god. Onyeka, der er ikke og han er jo til tider også været den bedste midtbanespiller i Superligaen, da han var bedst. Ja. Han er Malmø nu. Ja. Ikke? Ja. Men altså, Frank the Tank, da han var i Midtland, også med på det Champions League-hold. Han var god. Ja, er det en af de her diskussioner, der allerede slut inden de startede? Ja, det tror jeg. Han skal næsten have lov, Jonas, hvis han har lyst. Men Frank the Tank, han gør det for mig. Nej, vi kan godt skuffe Lasse. Yes. Vi skuffer Lasse. Kigger vi på nogle kanter ud på de her midtbaner, så har Tobias valgt Anders Dreyer, og Jonas, du har valgt Vito Mistrati. Jamen, nu begynder det at blive lidt spændende. Nej, jeg synes jeg heller ikke i virkeligheden. Vito Mistrati, Midtland ungdomsspiller. Godt være, at han er københavner, men han er dygtig. Ja. Gjorde det godt i Randers. Ja, gjorde det rigtig godt i Randers. Og Dreyer var over Midtland 2 omgange. Fantastisk begge gange. Hold op, hvor han god. Og han skal også... Altså, han skal overvejes til den EM-trup, der skal udsendes på et tidspunkt. Ja. Wow, hvor han dygtig. Altså, det er venstreben. Altså, der er nogle netter, hvor jeg drømmer om det. Altså, wow, hvor kan han sparke dem ind. Altså, Vito Mistrati i Randers, han gjorde det godt. Nu er spørgsmålet også her, altså Anders Dreyer er jo en bedre fodboldspiller. Det er der ikke nogen tvivl om med Vito Mistrati, men var han lige så vigtig for Midtjylland? I den periode, han var der var han. Ja, han var måske endda den vigtigste, vi havde til tider offensivt. Det synes jeg. Det synes jeg, han var. Så jeg skal virkelig have nogle argumenter. Ja, det skal jeg for at kunne overhovedet overveje det. Er du klar, Jonas? Du skal komme med dine argumenter. Skal jeg komme med argument for Vito? Det er svært. Det ved jeg ikke. Vito, han var ligesom bindeledet på holdet i den periode med alt vores det meste af vores sommerspil, det kørte gennem Vito Mistrati, så det så senere Philip Bundgaard. Han scorede mod Leicester i England til 1-1. Og der vil han også altid have lidt, måske den største kamp, som ligesom har spillet i nyere tid. Så derfor synes jeg, han skal have en plads. Nu er det heller ikke lige offensiv, som Randers altid har haft sådan store spillere på. Vi har skiftet rigtig meget ud, som mange andre mindre klubber, fordi at man bliver nødt til at sælge spillere, når de bliver for gode. Så. Det er måske virkelig lidt en unfair debat. Ja, det er lidt en unfair debat. Ja, fordi han var dygtig, men det skal klart være Dreyer. Det skal være Dreyer. Hvad siger du, Jonas? Ja, vi tager Dreyer. Er du villig til at gå? God. Han får et anerkendende klap. Han får et anerkendende klap. Det gør han. Nu synes jeg jo så, at det begynder at blive lidt spændende. Jonas han har valgt Philip Bundgaard på hans næste kant, og vi har Sylvester i bunden for FC Midtjylland. Her bliver det spændende, dreng. Er det et sted, hvor du vil give dig, Tobias? Det er hipsterbud. Altså, han er måske min første fodboldforelskelse. Sylvester i bunden på den kant. Hold op, hvor han hurtig, og hvor han dygtig og god. Jeg havde også andre i spil til den her kant. Altså, Pione Sisto, da han brød igennem Midtland, afgjorde et mesterskab mod FCK. Vi havde Rilvan Hassan, altså legende. Vi har faktisk virkelig haft en masse dygtige kantspillere, men for mig, der kan jeg ikke glemme den forelskelse, der var i Sylvester Igbun. Han var jo, altså man kan så argumentere for, var han mere angriber, end han var kant. Jeg husker ham som kant. Ja, det kan man også godt. Jeg sidder og savler lidt. Du er en forelsket mand over, Tobias. Ja. Jonas, jeg ved, du er forelsket i Philip Bundgaard. Altså nu har jeg jo fulgt Philip, lige siden han første gang kom på banen i en pokalkamp tilbage i
det kan jeg ikke huske, 19 eller 20 eller sådan et eller andet. Og han er bare den bedste. Man kan så diskutere, om han er kant eller angriber, fordi han er blevet brugt lidt forskelligt. Han er sådan lidt flydende, men han er bare den bedste, en af de bedste spillere, vi nogensinde har haft i Randers. Det er jo, han er også vores dyreste salg nogensinde. Hvor gammel er det, han er nu? Han må være 19, tror jeg. Ja, så spørgsmålet, kan man have 19-årige med på sådan en hold? Lige solgt til Brøndby. Stort beløb. Ja, der skal lige gå nogle år, før det er sådan reelt. Du køber den ikke endnu? Nej, ikke potentialet er der. Vil du give dig på potentialet, eller er han der ikke endnu? Kan han komme op om et par år? Jo, det kan han. Jo, og han bliver sikkert også bedre, men det har han ikke vist endnu. Det synes jeg ikke. Så lige giv det et par år, så er jeg med på den. Jeg kan mærke, den bliver svær for Jonas at give sig på. Jeg kan ikke huske ham Tobias han nævner, så jeg har ikke nogen holdning til ham. Så det ved jeg ikke. Jeg vil stadig gå med Philip Bundgaard. Udelukkende potentiale. I kan ikke blive enige, dreng. Skal jeg tage dommerbeslutningen? Tager dommerbeslutningen. Vi tager Philip Bundgaard, så får vi lidt Randers ind i det. Gode spillere. Rigtig gode spillere. Usøst. Så kigger vi på den sidste midtbaneplads, hvor Jonas, du har valgt Kasper Fisker, og du har valgt Tim Spau over i Vandre. Ja, den er jo kontroversiel. Den undrede jeg mig over. Og sådan at gøre min 4-4-2 lidt spilbar. Jeg synes at have... Altså, Frank kan godt spille defensiv midt. Han er måske mere en defensiv midt. Han er en offensivt tænkende defensiv midt. Han er fremover feltet. Hvis du både har Evander og Onyeka, så skal du have en om bagved. Og den mand, det var Tim Spau. Manden, der trak gule kort til højre og venstre, usympatisk på banen, sympatisk uden for banen. Ja, wow, et spiller. Hvis han er forelsket igen derovre. Ja, men det var ikke engang, fordi han var en flot fodboldspiller at kigge på. Han gjorde det bare. Han var, det I havde i Lasse Bav, jeg synes bare, han var, niveauet over, da han var bedst, Tim Spau. Hvad kan man sige med Tim Spau? Han fulgte mig på Instagram. Det er klart, det trækker også. Så skal han da næsten vinde på den. Jonas, du lyder lidt forelsket. Jeg havde egentlig til Kasper Fisker, fordi jeg vidste ikke, jeg var faktisk meget i tvivl om, hvem jeg skulle vælge, for igen, Randers, vi har haft rigtig, rigtig mange forskellige spillere. Vi holder ikke på spillere så længe, sjov nok, men Kasper Fisker er en af dem, der har flest kampe for os, og han var sådan lidt samme historie som Erik Marksen, var ligesom med til at løfte holdet op fra det hul, vi var i. Vi rykkede ned og haft dårlige resultater i lang tid, og var ligesom stabil spiller, som man sådan ligesom kunne regne med. Der var ikke for meget drama, og han spillede en masse, rigtig mange og gode kampe for Randers, synes jeg. Men jeg tror Tobias han får den, fordi han lyder meget forelsket. Vi giver Tobias den. Så forelsker jeg ikke Kasper Fisker. Selvom han er en flot mand, det var flot han. Det tror jeg også, der er mange piger, der synes reality. Vi springer hurtigt videre til angriberpositionen, hvor I skulle have vælge 2 angribere. Tobias, den første du har valgt, det er Frank Christensen og Jonas Ronny Schwartz. Ja, der håber jeg, at vi kan nå til en eller anden form for fælles forståelse for dygtige fodboldspillere her. Ronny Schwartz, han tog Superliga all-time topscorer. Ja. Også spillet i Randers. Bedste Randers angriber, vi har haft. Ja. Og det samme kan man jo sige om Frank Christensen i Midtjylland. Ja, han var så også i Randers. Begge spillere har været begge steder. Ja. Jeg får hook, hvis jeg ikke tager Frank Christensen. Jeg var selv til stede, da han scorede sit 100. mål på MCH Arena mod FC Nordsjælland. Der var fyrværkeri, jeg husker det tydeligt. Det var jo farlig Frank. Det var hissigt dengang. Ja, nu sagde jeg godt nok Christian Bak var blasfemi, hvis jeg tog fra ham. Hvis jeg ikke valgte ham. Hvis jeg ikke tager farlig Frank, så får jeg hugget hånden af. Det er mit valg. Og det er måske ikke fra Randers-tiden, formentlig. Nej, jeg vil nok vælge Roddy, men vi kan godt tage Frank. Han var også... han nåede ikke at spille så meget i Randers. Han scorede da nogle mål. Så når Darren han sætter det op, så kan du sætte ham i en Randers-trøje. Bare vi ved, det er farligt. Ja. Vi tager farlig. Yes. Vi springer hurtigt videre til den sidste spiller på vores hold. Tobias, du har valgt Mohamed Zidane og Jonas Michael Isak. Vil du starte, eller skal jeg starte? Jeg kan godt starte. Michael Isak, vigtig spiller for Randers. Scorede rigtig mange mål også. Og kunne score... Måske en af de bedste sådan rent tekniske angriber, vi har haft i Randers. Og det var lidt vildt at se, især også det tidspunkt, han kom til klubben på. Vi var
sådan lidt stadig lidt elevatorklub på det tidspunkt, og havde ikke rigtig fundet vores fodfæste endnu. Og så kom Ishak, og så bare... Han var også dygtig. Det er virkelig dygtig spiller. Ja. I den meget kort periode, han var der. Ja. Hvilket tror jeg også er lidt det, vi kommer til at ende ud i. Ja, altså Zidane var der jo heller ikke for evigt. Hentede ham fra AB. Han indviger MCH Arena, scorer 4 mål mod AB. Altså, det var jo... Altså, Zidane mania, vi havde gang i. Det var vel Mohamed Salah inden Mohamed Salah. Ja, så blev han solgt til Dortmund. Altså, han har jo scoret, hvad han spillede i kamp. Han har i hvert fald scoret, altså, han scorede ved anden kamp i snit, læste jeg lige op på herinde. Han var farlig. Han var brandfarlig. Var han god i Dortmund? Nej, der var lidt med noget penge. Og der var lidt ballade der. Ja. Og det var der jo også i Midtjylland. Ja. Han er måske den mest karismatiske spiller, vi har haft. Ja. Og han var måske også en af de bedste spillere, vi har haft. Han havde ligesom et eller andet at have det i, uden at have det. Altså, vi har ikke altid haft held med de Egypter. Husker en, der var der for nylig. Ham snakker vi ikke om. Skal passe på, hvad du siger nu, Tobias. Succes. Ja, det er godt, han har en jernrystelse. Nej, det er ikke godt, han har en jernrystelse. Det er en skam, han har en jernrystelse. Hvad laver han nu? Er han stadig... Nej, han er i Egypten. Han spiller ned for mesterklubben dernede. Hvad skete der? Lånte de ham? Nej, vi købte ham. I købte ham? Ja. Så nu har vi solgt ham igen tilbage? Ja, men der var ikke... Det var ikke money well spent, kan man sige. Nej, det var det ikke. Dreng, I skal blive enige. Sidste mand. Der er en, der må give sig. Han giver sig ikke. Der er ingen, jeg husker faktisk en god historie, som Adi Steinland har fortalt med Zidane, hvor han engang havde fået et kort, så han skulle tanke med. Ja, så tankede han op for alle i Tankede han op for alle hele. Ja, det går mig. Ja, det var ikke så populært. Jeg synes, vi kan godt sige på Zidane. Fodboldbanen, der vi siger Zidane. Han er en af de bedste, der har været i Superligaen. Altså, vi kan lige sagt, var rigtig god i Randers, men igen, debatten bliver lidt unfair. Der spilleren ikke når at nå sit højeste punkt, inden vi sælger dem. Nej, så. Det er også det. Startelveren lyder således: Jesper Hansen, Johnny Thomsen, Svirtenko, Scholz, Erik Maxen, Frank Onyeka, Anders Dreyer, Philip Bundgaard, Tim Spau, Frank Christensen og Mohamed Zidane. Et meget midtjysk hold, vil jeg sige. Og østjysk. Midt- og østjysk. Ja, midt- og østjysk. Dreng, dermed fik vi sat vores startelver af Randers og FC Midtjylland. Tak til Jonas og Tobias for at deltage i dagens episode og for at indgå i debatten. Tusind tak, drenge. Selv tak. Og drenge, I kan som lytterne derhjemme også følge os på vores mange andre medier. Vi er blandt andet på Instagram, TikTok og YouTube under navnet Tifosnak. Tusind tak, fordi I lyttede med. Vi ses i næste episode, hvor vi igen vil gå ind i diskussionen om verdens bedste Superliga.